jeg liker alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Det er et vejrudbrad i Serbien. Er det det, der er? Nå, det er Mexico. Der foregår der med vejrudbrad. Island.